velkommen til Vino og René Christensen. God aften. Er vi friske? Ja, det lyder også sådan. Nå, jamen, vi har jo haft en fornøjelig tid. Eller jeg har haft i hvert fald med to af pigerne, og jeg tror også, vi ikke har haft en fornøjelig tid med. Det kan man allerede se. Og vi skal jo som sagt lave en lille Vild med Dans konkurrence. Og vi danser alene på gulvet, fuldstændig som Vild med Dans. Og så må I jo godt hæppe, lige så tosset I nu vil, ikke? Og hvis I stiller lidt ud til siden, så tror jeg, Vicky og Anders vil starte ud.